atomfysik og radioaktiv stråling. En ustabil kerne kan udsende tre forskellige former for stråling. Den første det er alfa-stråling. Det er en heliumkerne, som forlader det ustabile atom. Så er der beta minus. Det er en forvandling af en kerne. Der sker det, at en neutron inde i den ustabile kerne bliver forvandlet til en proton og en elektron. Den negative elektron bliver skudt ud af kernen som beta-minus-stråling. Og endelig er der gamma-stråling. Der er ikke tale om en kerne, det er en bølge eller en elektromagnetisk stråling.